Der var en dør. Min evne åbnede ej. Der var et slør, som skjulte mål og vej. Jeg syntes, du og jeg blev nævnt en stund, så talte ingen mere om dig og mig. Da jeg var ung på tegneskolen for kvinder, der fik jeg altid at vide, kan de ikke se, hvor smukt det er? Og det kunne jeg ikke. For mig var et gammelt menneske smukt. Fru Rasmussen var smuk, min far var smuk, min faster Olga var smuk. Altså de udtryk, jeg har, det er nogle af mine faster, også af fru Rasmussen og min far. Hvis ikke det er smukt, så ved jeg ikke, hvad det er smukt. Det er smukt. Jeg havde på tegneskolen for kvinder siddet med kul og stup og tegnet efter gipsmodel, hvor man sådan fladede det hele ud. Der var ikke nogen stillingtagen, hvor en flade holdt op, og det blev mødt af en anden. Det blev sådan flødskumsagtigt, altså blidt i, men det var slet ikke det, jeg ville. Men så kom jeg til at stå model på akademiet hos Axel Jørgensen om aftenen, og da jeg så havde hørt ham, så var jeg klar over, hvad det var for en lærer, jeg skulle have. Han var uddannet som håndværksmaler og kom på teknisk skole, og der havde han en lærer, der hed Grønvold, mener jeg, han hed. Og han sagde de forløsende ord. En form består af flader, og det satte Axel i gang, og det fortalte han på atelieret. Og så kunne jeg jo i pausen gå ned og se på elevernes arbejder, hvad de havde fået ud af hans undervisning. Og jeg kunne da godt se sådan den der tørhed og hårdhed og det der. Men det viste noget af det, som, altså den der struktur, jeg gerne ville have i opbygningen af mine kroketegninger, i stedet for kun at hænge på konturen. Da jeg så kom hjem om aftenen, der sov jeg på en sofa over for Nordhavn. Og der blev den der, syndikatet, dem der lavede pistoler, det blev sprængt i luften. Og alle glassene, de faldt ind på min seng der på dynen. Men jeg blev ikke spor bange. Ikke spor bange. Jeg fattede ikke, hvad der foregik rigtigt. Jeg var som heller ikke rigtig fuldt med i det her besættelseshistorie. Det kørte bare rundt de her glasflader. Trekantede flader, Axel Jørgensen havde talt om, du ved. Ja, altså jeg levede i en helt anden verden. Det er et meget tidligt selvportræt. Det var altså ikke noget, jeg har dyrket så meget før end nu her inden for de sidste par år, hvor jeg ikke havde mulighed for andet. Men det var med blyant. Blyant, papir og spejl, det var nok til selvportrætter. Der er grafik alt for indviklet, hvis ikke man har en periode, hvor man kan arbejde, altså kontinuerligt. Kalligrafi er en kunstart, hvor nær den enkelte skriver end holder sig til det vedtagende forbillede, vil han, hun, alligevel sætte sit personlige præg på skriften. Se, når jeg holder armen op, så bliver armen jo glat, så er den jo ikke så beslægtet. Men når man holder armen ned, og især om aftenen, så træder alle ordene jo frem, ligesom mørken de er. Se, sådan noget her.
Og som barn, der var jeg så fascineret af gamle menneskers hænder, altså med de der årer. Nu har jeg det selv. De her koner, de blev jo sendt ud, når de var 11 år, altså at arbejde. Så de havde jo nogle hænder, der var så både af gigt og af slid, der var store og deforme også. Og min gamle fru Rasmussen, hun fik jo fjernet to af fingrene på den ene hånd, fordi der gik koldbrand i den. Rasmussen tegnede jeg jo fra, hun var 70, til hun blev 90. Hun var jo mit fund. Min far var jeg også glad for at tegne, og min faster også kom jeg til at blive glad for. Men at lære sådan et menneske at kende, det var altså en gave. Man skulle jo være nærmest forelsket i det menneske. Og der har jeg oplevet, at fru Rasmussen, hun kunne sådan blive lidt undselig, når jeg så på hende. Altså, det udtryk og det der. Så var det min far, og han var jo en meget rolig model, og han sagde altid, hvis du er tilfreds, så er det godt. Jeg har jo det lille portræt af min far, hvor jeg synes, jeg virkelig har opnået at vise den ømhed omkring ham. Så, og det har ikke interesseret mig at tegne nogen, jeg ikke havde det sådan overfor. Ja, så var der min faster, og hun havde låst sig ind i mange år, og da hun så blev gravet ud, så blev der sendt bud efter mig som den sidste pårørende. Og vores forhold, det var ret konventionelt. Men da jeg så begyndte at tegne hende, så skete der noget andet. For så falder maskerne jo på begge. Det er jo ikke kun modellens masker, der falder. Mine masker falder jo også, for jeg bliver jo optaget af motivet. Men det er meget hyggeligt at stå og gøre. Jeg holder så meget af denne her maskine. Så. Det er løftegrundsteknik, og det er en teknik, som jeg har været så glad for at lære at kende. Fordi det med pensel. Jeg troede i mine unge dage, hvis bare jeg blev dygtig nok, så kunne jeg godt tegne træer som raderinger, altså med nål ned i voks, altså at man ridser ned. Ikke? Men omsider gik det derop for mig, jeg kunne aldrig få den der blødhed frem i grenene, som jeg kunne med en pensel. Karen Blixen skriver, at længslen er et pant på, at det vi længes efter er til. Det er da smukt. Og det synes jeg også, det der opmuntrende, ikke? Tænk, at jeg fandt den undervisning, jeg havde brug for, uden at vide, hvad det var, jeg søgte. Da jeg sad med de der gamle til allersidst, der kunne jeg godt sådan pludselig føle mig som en voyeur.
sidder de og betragter, sidder og betragter den sidste stund der. Så skete der heldigvis det, at der ude på arken var en udstilling af en kunstner, der havde sat et kamera op foran en fødende og en døende. Da jeg så det i tv, der faldt al min skyldfølelse bort fra mig. Jeg vil hellere have et levende menneske siddende ved min side den sidste timer, end et kamera. Jeg holdt ud til den bitre ende, og det har jeg aldrig fortrudt. Jeg har altid spekuleret på retfærdigheden. Og den er der jo ikke så meget af. Det er noget Kant jo også frem til. Det er der ikke så meget af. Men så var min trøst, at alle mennesker skal dø. Det er lige meget, om det er kongelige, eller politikere, eller nogen, der har penge nok, og det er døden, den er fælles for alle. Men vi er jo levende, indtil vi dør. Det er der, folk tager fejl. Det er jo der, de tager fejl. Vi lever jo til det sidste åndedræt, og det har jeg jo oplevet nu, og hvor smukt det kan være. There was a door to which I found no key. There was a wheel through which I could not see. Some little talk a while of me and thee. There seemed and then no more of thee and me. Yeah.